Øj, hvad er det, de alle sammen står og kigger på? Pakseksemplar. Øj, hvad... Kan du fortælle, hvad det er? Det er en vandkalv, og en af de store. Og den bider, og den flyver. Det er bare, når vi alle sammen... Hvad er det? Ej, Ej, jeg troede først, at dens ben var dyrene. Hvad har I fundet? Nej, hvor er den dog ulykker, den der? Hvor den fandt? Hvor? Det er en vandkalv. Er det en vandkalv, eller sådan en rygsvømmer? Det er en vandkalv. Nej, så vi har fundet vandkalv, der blev godt nok stor, hva'? Ja, I har fundet laverne. Den der bider, ikke? Det er rovdyr. Men altså, vandkalven kan også være lille bitte, ikke? Jo, der findes forskellige slags vandkalven. Ja, vi har fundet en lille en. Hvad er den der, må man da finde i overfladen, så? Det er fanden på land. Vi snuppede den bare lige op, sådan her. Det er lige, der har... Vi tog den bare med fingre. Var dejligt. Der var lige, der sugede den op med den der...